Vi har på et eller andet tidspunkt lidt udstillingsagtigt hængt en af kirkens gamle lysekroner op, så man her kan se, hvordan de gamle lysekroner de så ud, som hang nede i kirken i sin tid. Det vi kigger ind på her, det er kirkevælvet, det vil sige bagsiden af kirkevælvet. Nedenunder her har vi simpelthen det kuplede loft inde i kirkerummet. Det vi kalder skibet. Og hvis man tør, så kan man faktisk også komme op på den. Og det som kirketjener, så er det jo min opgave at en gang imellem lave noget inspektion herop. Der er ikke så meget at gøre godt med, men for det første er der jo et udmærket lys, der faktisk er sågar tagvinduer heroppe. Men man kan notere sig, at herinde på midten af loftet, der er der nogle lemme, der står åbne nu. Og det er simpelthen vores udluftningsmulighed, når vi i den varme del af året har så meget varm luft stående oppe under væltet i kirken, så for ikke at vi alle sammen falder døde om nede i kirken, så kan vi simpelthen lukke gassen af ballonen, om man så må sige, ved at åbne de spjæld, der er her. De sidder som 4-5 spjæld hele vejen langs med kirken, og de er alle sammen styret på den forreste, der er her ved mig. Hvis man kan se det, så ligger der, jeg går lige foran dig, så ligger der herude. Her, det her, det er håndtaget med en halvt kvart tandhjulstype her, hvor jeg med den her er i stand til at løfte opad. Det kræver to hænder. Og den er to. Og så kan jeg lufte den op dertil. Med et sådan lidt nede på huk, så kan man se, at der faktisk er et hul derhen og noget lys derud. Det er hen over koret, hvor der jo er det er nærmest en tilbygning til den oprindelige kirke, man kan se der. Men den er selvfølgelig bygget samtidig med kirken, men man er nødt til at sørge for, at der er ordentligt murværk til at bære de tagkonstruktioner, der også er, fordi det er meget kuplet vores loft i koret, så tagkonstruktionen skal være i orden, og der skal være støtteværk